lokkende toner, ikke? Intet legetøj kan stå for den melodi. Har vi skurken bag den mystiske serenade. Selveste herr Gys og Myrekryb, også kendt under navnet Legetøjstyven. Stjæle legetøj fra hvert et hjem i hver en by. Var i oprør over det. Jo, den legetøjstyv havde nær ødelagt julen for os alle. Ja, havde det ikke været for julebyens yndlingsrensdyr, var det nok gået helt i... Ja, I troede vel ikke, at Rudolfs historie endte den tågede julenat, gjorde I? Som vi siger på Nordpolen, det var bare toppen af isbjerget. Hov, jeg havde nær glemt at præsentere mig selv. Navnet er Gorm T. Snemand. Topreporter fra Juleby Tidende, Nordpolens bedst sælgende avis. Nordpolens eneste avis. Jepski, jeg har næse for nyheder. Er den ikke flot? Et stort hit til grillfester også. Men selvfølgelig heroppe kan ingen næse måle sig med Rudolfs. Faktisk var far her først med historien om, hvordan Rudolf og hans venner sejrede over den lede legetøjstyv og redde julen for os alle sammen. Det er faktisk ikke så længe siden. Det hele begyndte under juleparaden. Og så en, og så to, og så tre. Der var stormvind og springer, og amor og suser. Torden og lynild og virvel og duser. Men min øjesten, det var Rudolf den lille ren. Kender I den om Rudolf? Rudolf med den røde tud. Han var et lille rensdyr, som så højst mærkværdig ud. Alle de andre rensdyr lå, så Rudolf han blev flov over sin røde næse. Det var ikke særlig sjov. Men en stormfuld julenat, julemanden skreg: jeg kan ikke finde vej, Rudolf kommer lys for mig. Og I kan tro, at Rudolfs næse lyste som et fyr. Hurra for de røde næser, dejligt juleeventyr.
Rudolf, vil du ikke have æren? Med fornøjelse, julemand. Jeg siger jer, der var liv i kludene med skrålende nisser og dansende rensdyr. Sikke et selskab. Nu er det nat, stjerner og sne, men det er kun dig, jeg vil se. Hvis vi kunne flyve frit, tage sammen på himmelrigt og finde et sted, bag stjerner, hvor der er fred. Kunne vi ønske alt lige her i denne nat? Hold fast på dine drømme og håb, ønsk nu og mærk, at din kraft forfærdeligt. Prøv julebyen Snebald. Første slot på venstre hånd. Ja, det er faktisk det eneste slot på venstre hånd. Men hvad siger du til flyundervisning i morgen, Katrine? Gider du? Jeg mener, du har ikke for travlt med at være berømt og sådan. Jamen, du vil da gerne have dine vinger, vil du ikke? Undskyld, herr Rudolf. Må jeg få deres autograf? Skal vi lige
Du er godt nok populær, Rudolf. Ja, populær. Han er rent faktisk det mest berømte rensdyr af dem alle. Berømt? Ja, han er en legende. Kom, venner. En skål for vores allesammens gode kammerat, Rudolf. Skål, Rudolf. Skål, Rudolf. Skål, Rudolf. Skål. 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 Fy, bumle, fy. Der er kun én løsning for dig, min ven. Tandbøjle. Stille nu! I venner, tak. Det er fint nok at være berømt og sådan, men sandheden er, at jeg aldrig har gjort mig fortjent til det. Og beskeden er han også. Jeg har egentlig altid bare... Lys med næsten, Rudolf! Jeg ønsket at være som de andre. Lys gode, nye mester! Jeg kom der! Jeg trækker med dig som hule! Ikke os, ikke os! Lys gode kugle! Lys gode kugle! Lys gode kugle! Lys gode kugle! Ikke andet end et cirkusnummer for dem. Nej, hvor var det flot. Nissen Herman, tandlæge. Til tjeneste. Kong Månemanke har royal tandpine. Kunne du tage med til det kasserede legetøjs ø? Ja da. Skal du bruge en assistent, Herman? Du er en ven. Hvad nu, Herman? Betragt den mageløse tandmobil. Min terrængående mobile tandlægeklinik. Og så stævnede vores venner ud mod det kasserede legetøjsø i tandmobilen for at se til den plagede kong Månemanke. Du stiger. Undskyld. Jeg forsøgte bare at regne ud, hvor... Hvorfor jeg er et kasseret legetøj? Den grumme sandhed. Jeg er bange for højder. Er det ikke tragisk? Ved du hvad? Rudolf og jeg har også engang været udenfor. Det tror jeg ikke på. Ja, jeg er faktisk stadig udenfor. Men du er jo verdensberømt. Hvad så? Jeg vil give hvad som helst for en normal næse. Stakkels dig. Hvor tragisk. Løft din pande, ret din krumme ryg, drag stolt i verden ud. Hvad så, om du en smule anderledes? Den klæder dig godt, den tul. Frem med snuden, hold geviret rent. Nyd livet, det gør jeg. Hvad så, om du en smule pussy? Hey, du har jo mig. Vi er bare en smule sådan. Tja, bare en smule. Vi skiller os lidt ud. Jeg passer bare ikke ind. Drop nu alt det hjernespil. Det er rigtigt, jeg er jo ikke blind. Snik, snak, hold ud og fat mod at finde din drømme hen. Din drillepind. Du er fin i både sind og skin. Mig? Så løft din pande, ret din krumme ryg. Lad være at være et pjok. Hvad så, om vi er sådan lidt sære? Hvad så, om vi er sådan lidt skøre? Hvad så, om vi er sådan lidt skæve? Skæve, skøre, sære. Vi er gode nok. Jeg kan andet end bor bisser, du. Du er en af de store nisser, du. Vi har det faktisk fint. Hvis jeg bliver trist og falder hen, så får jeg dig op igen. Du er alle tiders ven. Rensdyr, nisser og supermænd. Tider, ja. Er vi da tænkt bare på alt det, vi kan? Ja. Op med humøret, ret din ryg og smil. Ingen sure miner her. Husk på, når din livsglæde krakker, at jeg er din ven og makker. Det er faktisk hverken ubærligt, besværligt eller rærligt. Det er herligt. Vi er, som vi er. Jeg har da aldrig gjort et stort nummer ud af din næse, har jeg?
Ligesom jeg heller aldrig gjort et stort nummer ud af, at du vil være tandlæge. Nej, netop. Så pyt med, hvad andre folk siger. Vi er dem, vi er. Ikke os? Jo, det er vi vel. Så er vi her. Det kasserede legetøjsø. Kom frem alle sammen. Vi har gæster. Siger miau, og en kat bjeffer væk, og en drage lider skrækkeligt af højde skræk. Det er ikke den rene spøj hos det kasserede legetøj. Åh, oh, det kasserede legetøj. Tøj. Når en trold i en æske ikke er nogen trold, og der ikke er noget hop i en hoppebold, der er masser af den slags halløj hos det kasserede legetøj. Oh, det kasserede legetøj, tøj, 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 tøj. Det er så mange, alle prøver på at blive perfekte. Ingen vil være anderledes eller småt effekte. Er der nogen, der kan lide mig? Ja, jeg kan. Se, den kigger, den er stær og blind, og den snortop bliver svimmel af en enkelt spind. Men det er i orden her på disse streg, hos det kasserede legetøj. Oh, det kasserede legetøj, tøj, tøj, tøj. Her hos det kasserede legetøj, tøj, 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 tøj. Der er den revneløse sparegris, prøv at lyt. Når hun ryster sig, siger hendes mave ikke en dyt. Ingen mønter til at lave støj hos det kasserede legetøj. Hver dit snif nu har sin ekstraordinærhed. Ligesom alle her på øen, hver sin særhed. Slip så min hale. Der er to med hjul, der mandler træk. En boomerang, der piber væk. En rangle helt uden støj hos det kasserede legetøj. Åh, oh, det kasserede legetøj. Åh, oh, det kasserede legetøj. Tøj, tøj, tøj. Her hos det kasserede legetøj. Tøj, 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 tøj. Hyggeligt at møde jer alle sammen. Men bare der dog ikke var så mange af jer. Hallo? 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 Der var ikke nogen. Det er telefonen med ringen for ørerne. Og jeg er Gitte, sparegrisen. Der er bare det fede, at de glemte at give mig en revne. Hør selv, intet. Jeg er helt tom indeni. Jeg kan ikke mere. Du tror, du har problemer, hva'? Jeg er boomerangen, der ikke kommer tilbage. Er det ikke tragisk? Hans Majestæt, Kong Månemanke! Åh, hvilken smerte! Hvilken smerte! Denne vej, deres majestæt! Godt, lad os tage et kig på de perlehvide... hugtænder. Skal vi? Mm-mm. Så. De har intet at frygte deres højhed. Jeg er professionel. Åben munden, tak. Helt op. Helt op. Du mile. Gør det ondt? Uh-uh. Det her. Uh-uh. Hvad så med... Var det et ja eller et nej? Bebe, sig ikke, jeg skal have rodbehandling. De skal have rodbehandling. Jeg sagde jo, du ikke skulle sige det. Rolig, deres højhed. Det kommer ikke til at gøre spor ondt. Mor. Vi kan ikke være for forsigtige med den legetøjstyv på spil. Tilkald mig, hvis der opstår problemer, drenge.
Så snart julemanden og alle hans nisser og rensdyr var faldet i søvn og lå og drømte sødt, skete det. Det utænkelige. Det er vist ved at blæse op. Måske skulle vi vende om. Jeg vil nødigt blive væk fra min aftale med Katrine. Den hen har virkelig fordrejet geviret på dig, må jeg sige. Hvem har sagt det? Det ved alle i julebyen da. Gør de? Har I ikke sagt det til hinanden? Næh, ikke sådan rigtigt med ord. Sidst jeg talte, krævede det kun 3. Jeg har prøvet, Herman. Men ordene vil ikke komme ud. Jeg kender det godt. Der var diplomoverrækkelse på Nissernes Tandlægeakademi. Tillykke med det, Herman. Er du forelsket i tandfeen? Og hendes tænder er perfekte. Der brød det løs. Nordpolen udøste sin vilde isnende rasen. Nemlig, det var en af de storme, der sluger skibe hele. Og Rudolf og Herman var fanget lige smak midt i den. Hvem ved? Lad os nu se at komme i ly for stormen. Velkommen til de udstøttes bugt. Adgang forbudt, elskling. Hold! Hvem er I? I er ikke legetøj. Forsvind, indtrængere! Jamen, vi er skibbrudne. Vi leder bare efter et tørt og varmt sted. Nå, så lad gå. Kom med mig. Thank you.
Dronning Camilla vil afgøre jeres skæbne. Skæbne? Hendes Majestæt, den glamourøse og fantastiske dronning Camilla! Halløj, elsklinge. Hej. Halløjsa. Ikke mere snak nu. Hvorfor er I trængt ind i de udstøttes bugt? Mm? Ja, vi er skibbrudne og... Løgn, løgn, løgn. Bare fordi Camilla er meget smuk, betyder det ikke, at hun er savsmuld i bolden, elskling. I er kommet for at stjæle Camillas fantastiske legetøj. Tilstå. Hvorfor skulle vi... Stille! Eller jeg hænger jer over kaminen som jagttrofæer. Vagter, kyld dem i fangehullet i 300 år. Hvad? Han er tandlæge. Og han er en elsket højtidsberømthed. Grib dem, drenge! Pas på, drenge! Han har en tandbørste! Og jeg ved også, hvordan man bruger den. I slip! Se! Hans næse lyser som et fyr! Det er Rudolf med den røde tulle, jo! Nej, de elskling, du ser rimelig fantastisk ud. Undskyld den hårde medfar, elskling. Vi troede, I var legetøjstype. Os? Legetøjstype? Men... Lad os ikke dvæle med fortidens skattemus, det er så kedeligt. Velkommen til mit fantastiske slot, elsklinge. Når legetøj bliver gammelt eller nedslidt, og ellers vil blive smidt ud, bringer dronning Camilla dem til de udstøttes bugt til hvile, rekreation og en foryngelseskur. Og kom, elsklinge, så skal jeg give jer den store tur. Elskling, bring mig det legetøj, som er træt og slidt, og som længes efter at kunne ånde frit. Bring mig bamser og dukker, bring mig alt legetøj. Alt det, der skrænter og sukker, jeg kan fikse alle laverhøj. Og bring mig dine patienter, doktor C er altid klar. Jeg har en kur lige meget, hvilken slags skavanker du har. For hver en ting er smuk og skøn. Smuk og skøn. Hver stor og lille ting, fantastisk smuk og skøn. Smuk og skøn. Alt og alle, hver en skabning, smuk og skøn. Smuk og skøn. Så smuk og skøn. Smuk og skøn. Jeg gør dig smuk og skøn. En smule plastik her, en smule polstring der. Jeg lader dig smuk. I stykker, kom her, den klarer jeg. Vis mig, hvor skoene trykker. Jeg kan altid hjælpe dig. En smule fernis her, lidt spartelnasse der. En lille klip, når manken bliver for høj. Måske en lille fint om hyggelig penselstrøg. Jeg kan det der med legetøj. Hvis det er slut med dit futfuto, så får vi snart kæden i kår. Vi kan fikse alt her i vores butik. Så kom nu, drenge, lad os spille musik. Tryk den af, drenge. Og hver en ting er smuk og skøn. Smuk og skøn. Så smuk og skøn. Smuk og skøn. Jeg gør dig smuk og skøn. Jeg er skønhedens vogter. Jeg gør dig klar til dans og leg. Jeg er legetøjsdoktor. Jeg gør dig smuk og skøn som mig. Jeg gør det smuk og skøn, ligesom mig, ja. Åh, det er vel nok et fint etablissement, deres majestæt. Det er smukt og skønt.
Det eneste problem er, hvad skal vi gøre med alle legesagerne, efter Camilla har gjort dem så smukke og fantastiske? Måske kan julemanden finde et hjem til dem. Ja, ligesom man gør for kong Månemanke. Gør I det for mig, vil jeg gøre noget for jer. Hvad er jeres højeste ønske, elsklinge? Ja, han vil gerne have en normal næse. Og han vil meget gerne ud med tandfeen. Næsejobbet kan jeg klare. De mener, de kan give mig en normal næse. Tager du gas på mig, Sukkertop? Ingen har næse for næser som dronning Camilla. 40. Efter. Fantastisk, ikke? Det er den næse, jeg altid har drømt om. Naturligvis, elskling. Bare sig til, og så er den din. Det tager ingen tid. Ja! Før snutte ned til operationsstue nummer 3. Du er vel klar over, at dit næsejob er permanent. Din næse vil aldrig lyse igen. Jeg har ventet hele mit liv på den her chance, herremand. Men hvad hvis det bliver endnu en tåget julenat? Har julemanden ikke råd til lygter, elskling? Hvad nu, hvis Katrine ikke kan lide den nye næse? Måske skulle jeg hellere lige tænke lidt over det. Tag al den tid, du vil, Sukkertop. Rudolf lovede at fortælle julemanden om de udstødtes bugt. Og næste morgen reparerede dronning Camillas mænd tandmobilen, så den var bedre end ny. Men på turen tilbage til julebyen blev Rudolf enig med sig selv om, at en ny, mindre skinnende næse nok ville forandre hans liv til det bedre. Og vil I tænke jer, han nåede hjem lige i tide til at holde sin aftale med Katrine. Husk det nu. Tag tilløb, og så... springer jeg op i vinden. Parat, start nu! Jeg blev blændet af solen. Det er ikke morsomt. Igen? Nu vil jeg have varmet op. Hvorfor ikke? Trine, hvad blev der af din selvtillid? Og jeg ville så gerne gøre indtryk på dig. Vil du det? Jeg er så almindelig, og du er så berømt. Berømmelsen ryger nok, når jeg har fået min næse ordnet. Så bliver jeg normal ligesom alle andre. Men Rudolf? Så vil jeg endelig passe ind, og vi kan blive lykkelige og... Jeg elsker din næse, og alt andet ved dig. Gør du? Mhm. Og ja, du ved, hvad jeg føler. Gør du ikke? Gør jeg? Jeg mener, alle andre i julebyen ved det. Det er ret indlysende. Sig det alligevel. Ja, Katrine, du flyver! Du gjorde det, Katrine! Du gjorde det! Nøj, mand! I må hellere se at komme op til slottet, I to! Er der noget galt, Trænerkomet? Galt! Må det ikke! Julemandens lager er blevet plyndret!
Jeg skulle have holdt vagt ved legetøjet selv. Åh, lille far. Du må ikke sådan bebrejde dig selv. Han tog alt det legetøj, vi har lavet. Selv det legetøj, der passede på legetøjet. Skal vi ikke lave noget nyt så? Vi kan ikke lave et års arbejde på 3 dage. Det kan vi simpelthen ikke nå. Jeg er bange for, at vi får en legetøjsløs jul i år. Det bliver det kun, hvis vi giver op. Rudolf har en plan, ikke? Jo. Hvad er planen, mester? Ja, hvad hvis vi fanger legetøjstyven og skaffer legetøjet tilbage inden jul? Men du godeste, hvordan fanger man sådan en åleglat sløvel? Ja, hvordan gør man det? Jeg har ikke noget bud. Nogen må da have set noget i går. Ja, mig. Hvad var det, du så, Hans? Jeg sad og læste sent i går nat, og så jeg... Ja, det lignede en kæmpe flyvende rugbybold. Jeg troede bare, jeg så syner. Jeg tror, han så et luftskib. Store hoppende isbjerg! Sådan slap han væk med vores legetøj. Lille far, hvad med at lede efter spor? Ud til gerningsstedet. Hvad er det nu dig igen? Nu ligger det sådan, at jeg er tandlæge nu. Tandlæge i øjet, din elendige rebel! Jeg står her og mangler en nisse på grund af dig! Nu skal du være sød. En skønne dag får du brug for en tandlæge, og jeg er den eneste, der er. Jeg vil ikke lade dig komme ind for en meters afstand af mine bisser, din tandbørsteorm! Jeg har fundet noget! Jamen, det er jo bare bamsefyld. Ja, det er rent faktisk fyld. Vi holdt op med at bruge den type for flere år siden. Fodspor. Højst besynderligt. Og så delte julemanden alle nisser, rensdyr og skovdyr op i eftersøgningshold. Deres mission... At finde legetøjstyven, inden det blev jul, de havde forsvindende lidt tid til at klare den opgave. Nålene markerer de steder, som legetøjstyven har plyndret. Han er ellers vildt omkring, må jeg sige. Han har ikke været her eller her. De udstøttes bugt og det kasserede legetøjsø. Er minen lukket? Hvad er der sket? Der er ikke en knivspidspeber eller et milligram mynte tilbage i den rådne gamle pebermyntemine. Mig og Bumle har lænset den. Hvem er at hjælpe os med at fange legetøjstyven? Det bliver en jul helt uden legetøj, hvis vi ikke finder ham. Men hvad venter vi så på? Mus! Kom nu! Mus! Giv mig styrke! Velkommen til jeres nye hjem. Men hvad var der galt med vores gamle hjem? De var befængte med børn. Men vi elsker børn. Og børn elsker nok deres legetøj i starten. Men det er en flygtig kærlighed, som aldrig holder. Åh, tag nu lige og spis brød til for en tiger.
Jeg boede på det kasserede legetøjsø, indtil julemanden fandt et hjem til mig. Det var den lykkeligste dag i mit liv. Jeg vil tilbage. Min lille Sara savner mig. Kære legetøjstyv, må jeg ikke også nok komme hjem? Et legetøj er kun rigtig lykkelig, når det bliver elsket af et barn. Nej, sandheden er, at børn altid vokser fra jer, og når de ikke elsker jer længere, oh, ved, kaster de jer fra jer som gårdsdagens avis. Ikke min lille pige. Lille ven i æsken, tænk på, hvor ensomt livet må blive, når et barn holder op med at elske dig. Men jeg vil altid tage mig af dig. Vent nu lige. Jeg har læst om dig i avisen. Du er ikke vores ven. Du er en skurk. I tror, jeg er led fuld af nedrighed, blot fordi jeg rapser legetøj. Men luk jeres ører for de ting, I hører. Det er lut og barneløgne fej. De viner af fryd, når de til jul jeg ser. Men før eller siden dur I ikke til mere. I bliver lagt på hylden, det er det, der sker. Ja, de glemmer jer, de glemmer jer. Men nej, det sker ikke hos mig. Jeg behandler ikke legetøj, som børn de gør. Okay, du har hjemvej, men hey, legetøjstyven, det er mig. Tag så godt af dig. Og dig, og dig, og dig, og dig, og dig. Alt legetøj får jo kys og strøg. Altså, så længe det er nyt. Indtil ens barn dumper i en diskarn og slam, så er man pludselig ydt. En brækket tud, tiden rinder ud. En skrue løs, det er slut, min knøs. Hvis du ruster lidt eller hoster lidt. Ved de det overhovedet? Ak nej, men det opdager jeg. Der vil blive pyldret om jer her hos mig, helt klart. I kan tro, det bliver rart. Legetøjstyven, hvem ellers tager sig godt af dig? Og dig, jeg er faktisk rigtig nuser. Jeg er blød som skumfiduser. Jeg er sød som bare Candis. Mit sind er mildt som Candis. Frygt dig mere, legetøjstyven er her. Nu bliver I aldrig skrottet eller kastet bort. Eller ej, bliver I svigtet af mig. Legetøjstyven, det er mig. Tag så godt af dig. Og dig. Og dig. Og dig. Og dig. Åh, den legetøjstyv tog alt mit smukke legetøj. Jeg føler mig så ufantastisk. Jeg er meget ked af, at vi kom for sent, dronning Camilla. Bare rolig. Vi skal nok fange den skurk. Og få alt legetøjet tilbage. Deres sidste håb var det kasserede legetøjsø. Måske, ja, måske havde de stadig en chance for at fange legetøjstyven på fersk gerning. Vi tror, at legetøjstyven slår til her næste gang, deres majestæt. Men denne gang vil vi vente på ham. Og så giver vi den ærkeslyngel det glatte lag. Nej, Cornelius, vi vil ikke engang prøve at stoppe ham. Rudolf har en plan. Ikke også, Rudolf? Thank you.
Planen var, at vi skulle klæde os ud som legetøj, herre mand. Jeg er en kasseret kentand. Altså. Bare følg efter de andre. Du er godt nok et stort stykke legetøj, hva? Jeg er ked af det. Men jeg kan ikke tage dig med. Du er for gigantisk. Held og lykke, min lodne kaninkammerat. Den stakkels bumle følte sig som et barn, der var blevet forladt. Ja, et meget stort barn. For selvom bumler ikke ligefrem er de kvikkeste skabninger, er en tæmmet bumle nærmest aggressivt trofast. Den afskyelige snemand her vidste, at hans venner havde brug for hans hjælp. På den ene eller anden måde var bumlen nødt til at indhente det luftskib. Den ting var sikker. Men nu er det en veldokumenteret kendsgerning, at bumler ikke er gode svømmere. Stakkels bumle, han kom ikke med. Bare rolig, frøken. Han er her snart. Bumler giver ikke så let op. Hvis ikke jeg tager fejl, fører legetøjstyven os direkte hen til det stjålne legetøj. Og Rudolf, se den lige. Det er en form for transe. Legetøjstyvens fløjte må have en slags hokus pokus voodoo-kræfter. Du skal ikke være bange, drag. Vi kommer for at redde jer. Fjenden er ikke så højt, nej! I er ikke legetøj! Vi er julemandens venner! Og vi vil have hans legetøj tilbage! Overgiv dig, din huligan! Se, du er omringet! Er jeg? Jeg er ked af, at I ikke kan blive her til højtiden! Hej hej! Rudolf! Nej! Katrine, du reddede mig! Og jeg fik mine vinger! Kan I ikke holde fast meget længere? Nu har vi dig. Nu skal jeg. Hvad? Ha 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 ha!
Undskyld, makker! Cornelius, nej! Nej, det ser ud til, at vores ven Tundra Cornelius er færdig. Eller er han? Poterne væk, din fjollede yeti! Vi tager på hegnet nu. Prøv at redde legetøjet. Ja vel, kaptajn. Vi skal tale lidt med legetøjstyven. Afsted! Hold det lys væk fra mig! Rudolf, er du bange for dit lys? Hold det på ham! Det her er Herman, jeres pilot, der taler. Der er ingen grund til panik. Alt er under kontrol. Oh!
overgive dig, legetøjstyv. Jeg ved ikke, hvad det ord betyder. Det betyder, giv op. Nu! Vi havde ham næsten. Hvis jeg bare havde noget reb. Kan tandtråd mon bruges? Ja, muligvis, tandlæge. Vokset eller uvokset? Vokset. Mint eller jordbær? Åh, giv mig den nu bare. Spring på, Tundra. Så er der den brændstyr, Rodeo. Yip-yay-yay. I fanger mig aldrig. Man skal aldrig sige aldrig. I to mille. Godt klaret, alle sammen. Er du overhovedet klar over, hvor meget rav du har lavet i den? Lad os se, hvem han i virkeligheden er. Du godeste. I skal ikke tage, at der er en bamse bag kappen. Jeg er legetøjstyven. Frygt mig. Wah! Wah! Men du er jo bare en plysbjørn på stylter. Er der ingen, der vil frygte mig? Bibi? Hvad nytter det? Se, han er såret. Du har mistet meget fyld, min dreng. Jeg er en meget gammel plysbamse, julemand. Og mine syninger er ikke, hvad de har været. Så det fyld i lagerhallen var dit? Og de besynderlige fodspor stammede fra stylterne. Men hvorfor stjæler en plysbjørn legetøj? Ikke stjæler, Rudolf. Redder. Seri, mit rigtige navn er Bamse Buller. Min historie begynder for lang, lang tid siden. Da jeg var helt ung, fin og blødelig som silke, lagde man mig under et træ. Og så blev det jul, og jeg fik mig en ny ven. Jeg var hans gave den dag. Og Simon legede og sov med mig. Han holdt mig tæt i sin favn. Han læste højt, og han sang for mig. Jeg var så lykkelig og glad, en herlig tid. Men Simon, han voksede, som børn de nu gør det, og glemte ret hurtigt sin ven. Jeg flyttede fra seng hen til stol, så til skabet, og snart var jeg ensom igen. Jeg lå i mørket i mange år, men pludselig en dag kom min dreng og smed mig ud. Ja, han smed mig ud brutalt og helt uden kram. Det var forbi. Selv i dag, så husker jeg Simon. Jeg savner ham hver dag. Hvis bare vi kunne være sammen igen og hygge i ro og mag. Og så blev jeg til legetøjstyven for at skåne legetøj fra papkassernes evige mørke og den kranke skæbne at ende på en losseplads. Stakkels pusling. Bamse Buller, det er sandt, at mange børn vokser fra deres legetøj. Men jeg ved tilfældigvis,
at din dreng har let efter dig. Har han? Har han? Jeg skal med glæde flyve dig hjem til ham. Om hun ikke, dronning Camilla, kan ordne de syninger. God idé, herremand. Sølv og guld! Guld og sølv! Hey, der er sølv og guld i vores pøvmønte mine! Rudolf fløj Bamse Buller til det udstøttes bugt, hvor dronning Camilla personligt stod for hans sammenlapning. Føles det bedre, elskling? Meget. Og hvad så med dig, skattemus? Vil du stadig have næsen ordnet? Ja. Land! Jeg elsker din næse. Og alt andet ved dig. Hold det lys væk fra mig! Rudolf, han er bange for dit lys. Hold det på ham. Jeg kan ikke finde vej. Rudolf, kom og lys for mig. Jeg tror, måske jeg bare holder mig til den næse, jeg har. Jeg kan ikke altid lide den, men... Ja, det er som om vi ligesom hører sammen. Er de vrede? Jeg vil ikke lave det mindste op på dig, Rudi, elskling. Du er temmelig fantastisk, præcis som du er. Ja, måske gik det op for Rudolf, at alt det, han ønskede sig hele tiden, havde været lige for næsen af ham. Og da Bamse Buller afleverede legetøjet, og nisserne fik pakket julemandens kane, vidste alle helt ind i deres hjerter, at det ville blive den bedste jul nogensinde. Det bliver den bedste jul, kære venner. En skøn og herlig jul, kære venner. Er der nogen bedre tid, I kender? Nej, vi elsker julen højt. Alle folk, de steger og bager. Maven ikke er fyldt med lækre sager. Vi får slik og julekager. Der er glæde i hvert hus. Når juletræet tændes over alt i land og by, så danser vi og synger, så er der sjov og fest på ny. Det er den bedste jul, kære venner. En superherlig jul, kære venner. Er der nogen bedre tid, I kender? Nej, vi elsker julen højt. Alle folk, de smider fornuften, danser rundt og nyder juleduften. Renerne, de suser gennem luften. Julemanden er på vej. Han er vild med den bøjle, tandlæge. Bare send mig regningen. Nej, den giver jeg. Glædelig jul. Og vil I tænke jer, med hilsen fra dronning Camilla fik Herman en helt speciel gæst. Tandfeen. Nissen, Herman, tandlæge. Ja. Jeg er nissen Herman, tandlæge. Er du klar til vores date, søde? Det var aldrig Simons mening at smide dig ud. Han ville gemme dig som familieklenodie. Han er en voksen mand nu, og har selv et barn.
det her er den lykkeligste dag i mit liv. Kender I den om Rudolf? Rudolf med den røde tud. Han var et lille rensdyr, som så højst mærkværdig ud. Alle de andre rensdyr lå, så Rudolf han blev flov over sin røde næse. Det var ikke særlig sjov. Men en stormfuld julenat, julemanden skreg: jeg kan ikke finde vej, Rudolf kommer lys for mig. Og I kan tro, at Rudolfs næse lyste som et fyr. Hurra for de røde næser, det var ikke særlig sjov. Men en stormfuld julenat, julemanden skreg: jeg kan ikke finde vej, Rudolf kommer lys for mig. Og I kan tro, at Rudolfs næse lyste som et fyr. Hurra for de røde næser, dejligt siden er alle nødt til at gå til tandlæge. Luk nu munden helt op. Det gør ikke spor ondt.